I den kommende weekend der er hele golfverdenen øjnene rettet mod Le Golf Nationalbanen i Paris, hvor Ryder Cup skal finde sin vinder, og Anders Sidal Hvorfor skal vi til Ryder Cup? Jamen, det skal man, hvis man bare er den mindste smule sportsinteresseret, så skal man til Ryder Cup. Selvom man ikke ser golf til hverdag. Det her det er det mest fantastiske drama, som der er i sport. Det er rød mod blå, det er USA mod Europa, og det er hulspil. Det vil sige, at hver enkelt hul afgør, hvem der venter, vinder, hovedet hullet og, og, får pointene. Så det er ikke det, som er mindre golf, hvor man skal sidde og tælle score fra torsdag til søndag. Det er drama hele vejen rundt. Der er alle slag tæller simpelthen. Alle slag tæller. 55.000 tilskuere i Paris, der kommer til at være en kulisse omkring de her spillere fra fredag morgen til, til søndag aften. Så går ud allerede, hvad? 8-10? 8-10 fredag morgen, og så kører de ellers på hele fredagen, hele lørdagen, og så, og så søndag eftermiddag. Det bliver drama for alle pengene, og det er en af de fedeste sportsbegivenheder at følge, uanset om man til daglig følger godt for leg. Nu har Unibet en boostet odds på odds 3 til europæisk sejr. Det er det europæisk hold med en dansk holdkaptajn. Ja, det er værd at prøve af. Jeg synes, odds 3 tre... altså, så altså, så, så, er det spiseligt. Ja. Bjørn er blevet holdkaptajn. Kæmpe, kæmpe ære. Kæmpe skulderklap. Anerkendelse for det, for, det, for, den karriere, han har haft, og det arbejde, han har lavet for, for Europaturen. Så det bliver så sjovt og ekstra spændende. at Han er at Han er holdkaptajn og, og, chef for Europa. Hvordan skal, skal spillerne sætte sammen? Og så har han jo så også den fornøjelse at have, udover alle de dygtige europæer, Endnu en dygtig europæer, nemlig en dansker, Thore Bjørn Rolsen med, som, som debuterer i Paris. En belønning for en, for en super sæson? Ja, ikke belønning, for at han har selv spillet sig ind på holdet. Ja. Han har kvalificeret sig ind. Øh, han har haft en rigtig god sommer, vandt i Italien og så lavet gode resultater her de sidste måneder. Så han kommer til Paris og, og kommer til at få sig sit livs oplevelse. Forhåbentlig kommer han også til at bidrage med, med et par point til, til Europa. Ja, hvad forventer du af ham? Jeg forventer, at han går ned og gør det, som han er rigtig, rigtig god til, nemlig at, øh, at spille bedst, når, når presset er størst. Det er det, han kan. Han kan have nogle uger, hvor han ligner en, der, der, der slet ikke hører til, der hvor han er. Og andre gange, så spiller han op med, med, med de allerbedste i verden. Og jeg forventer faktisk, at han, at han træder op øh, øh, træder karakter, når, når der er allermest pres på, for det er det, han er god til. Og han er en af de spillere i verden, som, og det der er meget i Ryder Cup, det gælder om at, at få de der afgørende pots og har Torben Olsen pot på 3-4 meter, som bare skal i, så plejer det også at rulle i for, for Torben. Og det er det, han skal bruges til, og det tror jeg også, han kommer til at levere. Der er med andre ord masser af action at vente. Mm -hmm. Også inde på live-spil. Du kan selvfølgelig se masser af live-betting på, på Ryder Cup på Unibet.dk's hjemmeside, hvor der jo er et profit boost på 25 på live-betting undervejs. Så er det, bare med at, det er bare at gå ind og spille. Og der er jo masser af action på hul hele tiden. Ikke? Er, der, er der gang inden derinde? Masser af action.